Konkylie, boom mic og klap 3. That's a rap. That's a rap. Ja, undskyld. Vi ses i post-production. Alle, der er tilbage nu, har mindst 1000 stemmer. Du joker ikke den her gang, vel? Stoler du ikke på mig, Ur? Selvfølgelig ikke. Nå, gør dig klar til at komme over det, for Paul fik 1014 stemmer. Intet nickname til mig. Jeg har ikke givet de andre nicknames. Nibold, du har kun fået 1033 stemmer. Det tal lyder svært at stave. Ikke at jeg vil have nogen mening om det. Kami, Blendy og Onigiri. I kom desværre heller igen. Det her er pinligt. Gem mig. Nu er der kun 13 af jer tilbage. Vi er halvvejs. Endelig. Ivrig nu, hva'? Ja. Nej, jeg kommer til at lade det vente. Det sker ude. Ventetiden er over. Vent. VHSI, Dokumenti, Saltlambi og PDE. I kom desværre heller ikke ind i. Det får du betalt 2. Ja, og vi hjælper heller ikke med at finde ud af, hvor meget. Jeg tror, jeg har brug for hjælp. Jeg ved godt, hvordan man bruger en blyant. Hvad tager galt i Sterning? Blyant. Ja, sidste 8 her. Yeah. Anker er den næste til at forlade os med kun 2265 stemmer. Du behøver ikke at klappe. Jeg har den her. Tak. Tapi. Nej, for ikke Stapi. Tapi. Tid til at falde igennem gulvet. Aha. Hvad vil du nu gøre? Ja. Nej. Ja. Vent. Indkøbsvogn. Jeg nåede det ikke. Oh, hey, det sagde jeg ikke. Så jeg vinder? Forventet. Batteri og avocado. Vi er ude. Ja. Måske skulle du lære en ting eller to om spænding. Spænding, hva'? Okay. Der er 3 af jer tilbage. Kun 1 af jer får lov til at deltage. 3 af dem? Men jeg ser kun 2. Jeg smirende, du finder mig så opmærksomhedsfangende, Nikkel. Men de 3 finalister er derovre. Men øjeblik. Vinder og prisskilt. Kunne I give lidt plads til ueksisterende i? Så. Nu er han større. Hvad? Seere, nu er det op til jer. Hvis I gerne vil have en part 3, så like og subscribe. Vi ses næste gang. Forhåbentlig.